Ja, hej og velkommen til vores NG-præsentation. Det er en komparativ jordskælvsanalyse, og vi sammenligner naturkatastroferne i Sendai, Japan 2011 og ved Port-au-Prince i Haiti i 2010. Ja tak. Og det vi skal igennem i dag, det er de geologiske forhold ved Sendai, som Mikkel snakker om, og de geologiske forhold ved Port-au-Prince, det vil Jakob stå for. Og så nogle samfundsmæssige forhold, som jeg vil snakke om, og til sidst så har vi en kildeliste. Ja, værsgo. Yes. Som sagt skal vi lave en analyse af de geologiske forhold ved Sendai. Jordskælvet skete i Japan fredag den 11. i 3. 2011 kl. 06:46. Et skælv, som målte 9,0 på Richterskalaen. I skælvet havde et hypocenter på 24,4 km i dybden, og det skete ca. 130 km øst for byen Sendai. Der havde tidligere været udløst to mindre skælv og 2 dage før på henholdsvis 7,3 og 5,6 i samme område. Yes. Så vil vi gå videre til pladetektonikken. Japan består af 3 pladegrænser, 2 oceanbundsplader, den pacifistiske plade, som også hedder Stillehavspladen, og den filippinske plade, og en kontinentalplade, den eurasiske plade. Ved disse pladegrænser ligger der en subduktionszone, som også kan blive defineret som en destruktiv pladerand. En destruktiv pladerand er en zone, hvor 2 plader kolliderer med hinanden, og hvor den ene af de 2 givne plader subducerer under den anden. Blandt andet kan man sige, at ligger den subduktionszone ved Japan i det område, som man kalder The Ring of Fire, som man kan se på billedet her til venstre. Lige her. Og det er en ring af subduktionszoner, der dækker et kæmpe areal på Stillehavspladen. Okay. I vores eksempel med Japan, der har vi for eksempel en oceanplade, den pacifistiske plade, og en kontinentalplade, den eurasiske plade, hvor at oceanpladen subducerer under den anden, altså kontinentalpladen. Det kan man se på billedet her til højre, hvor vi har den ene litosfæreplade, som subducerer under den kontinentalplade, eller oceanbundspladen, som subducerer under kontinentalpladen. Og det er også deroppe, vi faktisk får skabt en vulkanøbue, som blandt andet Japan også er. Yes. Da Japan blev ramt af jordskælvet, var det ikke tilfældigt. Grundet af Japan ligger så tæt på en pladegrænse og en subduktionszone, har det stor indflydelse på, hvor mange jordskælv der kommer. Grundet af pladerne er så højt liggende ved selve subduktionszonen, ligger pladerne og glider op ad hinanden, og det skaber friktion. Det er også den proces, der fører til, at jordskælvene sker. Ved følgende definition kan man gøre rede for jordskælvs opstå. Ved 2 litosfæreplader opstår der spænding, som fører til bjergarternes brudstyrke overskrides. Herved bliver der skabt en forkastning, som er et skred i hele pladen. Der udløses energi fra hypocentret i form af LP og S-bølger, som udsendes i en 360 graders vinkel. Der skabes også et epicenter, som er et punkt lodret over jordskælvets hypocenter. Yes. Man kan sige, at intensiteten af et jordskælv kan blive defineret af forskellige ting, som blandt andet er f.eks. jordskælvets dybde. Sendai og Sendai ligger et sted, hvor hypocenterne ikke ligger særlig dybt, og det kan blandt andet ses på de her røde prikker, som vi kan se på billedet her. Som vi kan se her, der følges langs med subduktionszonen her. Og det er jo så som sagt grundet, at de ligger et sted, hvor at den destruktive pladerand, fordi at jordskælvet ligger et sted, hvor der ligger en så destruktiv pladerand. Pladen er jo meget højt liggende, og det er fordi, at den subducerer under den eurasiske plade. Og jo højere pladen ligger, jo højere ligger hypocentret også. Og hermed kan man jo også sige, at jo tættere på jordoverfladen hypocentret er, så større bliver rystelserne også, som man kan se på grafen. Man kan fx se, at der er nogle blå streger, og så nogle gule streger, og så nogle røde streger. Det er alt efter, hvordan pladen begynder, altså alt efter pladens højde. For eksempel, her er den blå, her er den gule, og her er der en rød. Okay. Så har vi noget om tsunamien. Hvis selve jordskælvet udførte det ikke kun massiv ødelæggelse, men udløste også en kæmpe tsunami, som skulle vise sig at forårsage så stor ødelæggelse, at det ikke kun fik indflydelse på Japan, men også omverdenen. En tsunami, den opstår på følgende måde. Et undersøgt jordskælv udløser en vertikal forkastning, og herved bliver en masse energi frigivet,
der herefter sætter skub i bølgen. Jo dybere der er til havbunden, desto hurtigere og større bliver bølgen. Bølgen bliver sendt i en 360 graders vinkel rundt om på kastningen. Når bølgen kommer ind mod land, rammer fronten af bølgen friktion i form af lavere vanddybde og sænker farten, mens amplituden, altså bølgehøjden, stiger. Når bølgen når dette stadie, kalder man processen bølgestagning. Og det var også det, der skete ved jordskælvet i Japan, at der blev udløst det her undersøiske jordskælv, som så gjorde, at vi fik den her tsunami. Det var faktisk sådan, at selve tsunamierne nåede en tophøjde på 10 meter inde ved kysten. Okay, så er det Jakob. Ja, tak. Jeg vil forklare lidt om Port-au-Prince. Port-au-Prince er hovedstaden i Haiti. Selve Haiti, de ligger mellem 3 plader, som vi kan se rent faktisk her. Og det er den nordamerikanske plade, og så er det den karibiske plade, og så er der den her mikroplade, som man ikke kan finde på særlig mange pladetektoniske kort, hvilket har gjort det yderst besværligt. Men den hedder, jeg ved ikke hvordan man udtaler det, Gonave mikropladen. Og det meste af Haiti ligger ligesom på den plade. Den 12. januar 2010 kl. 16:53 lokal tid skete der et voldsomt jordskælv, som havde en styrke på 7,0 på Richterskalaen. Cirka en måned efter, den 24. januar, var der mindst blevet målt 52 efterskælv med en styrke på 4,5 eller højere på Richterskalaen. Så selve efterskælvene var sindssygt hårde. Epicentret, som vi kan se lige her, man kan jo ikke rigtig finde hypocenter, så er det meste epicenter vi går ud efter. Men det lå kun 15-25 km væk fra hovedstaden Port-au-Prince. Hypocenteret var 13 km under jordens overflade. Og det er sådan, at jo tættere hypocenteret er på jordens overflade, jo større er rystelserne, og jo større er skælvene, altså jo kraftigere er jordskælvene. Jordskælvet, det kom af en transform forkastning mellem Gonave mikropladen og den karibiske plade. Altså her på den her Enriquillo Plantain Garden. Og det var sådan set her det skete. Og så, ja, så kom det her kæmpe jordskælv, som så gjorde det. Din tur, Sabrina. Det er min tur. For lige at runde af, skal vi snakke om nogle samfundsmæssige forhold ved det her jordskælv. Fordi at der sker det, når der er jordskælv i et land, så kommer det til at påvirke en masse mennesker. Og vi skal lige snakke om forskellen på skaderne de to forskellige steder. Og det første sted, vi kan snakke om, det er Haiti. Og Haitis regering har været ude at sige, at det er 316.000 mennesker, der omkom efter jordskælvet der. Og Røde Kors vurderer, at omkring 3 millioner mennesker er blevet mærket af skælvet. 300.000 blev kvæstet, og over 1 million mennesker er blevet hjemløse. Der er mange bygninger, der er kollapset, herunder en del af præsidentpaladset og flere sygehuse. Og desuden er havneanlæggene ødelagt, så at hjælp ikke kan føres ind i landet af havnevejen. Jordskælvet ramte i det mest befolkede område i landet. Det anslås, at omkring 250.000 beboelsesejendomme og 30.000 erhvervsejendomme blev ødelagt. Og det er altså jordskælvet i Haiti, som måler 7,0 på Richterskalaen. Nu jordskælvet i Japan, som måler 9,0 på Richterskalaen, altså er en del større, der er dødstallet cirka 1000 dræbte. Og selvfølgelig er der nogle infrastrukturelle skader, og vejene er ødelagt og sådan noget, men det er ikke nær så alvorligt, som det er i Haiti. Og hvordan må det kan være? Jo, det er fordi, at de to lande har meget forskellig økonomi, og de klarer sig meget forskelligt. Og her har vi taget de her modeller fra Fragile States, hvor at vi kan sammenligne nogle forskellige ting. Og de ting, som jeg har markeret her, det er DP, Demographic Pressure, hvordan befolkningen har det herunder, hvordan man håndterer naturkatastrofer, mangel på mad og vand, om befolkningen vokser, hvordan levealderen udvikler sig osv. Og der kan vi se, at jo højere tallet er, jo dårligere klarer landet sig altså. Og Haiti, de scorer en 9,2 her, hvor Japan scorer en 4,5. Fordi der også er jordskælv og katastrofer i Japan, men de håndterer det en del bedre. Og Haiti har så oven i det også fattigdom og sult og andre problemer. Den næste er PS, Public Service, altså det offentlige system som hospitaler, infrastruktur, politi, uddannelsesmuligheder osv. Og der kan vi se, at
Japan scorer en high score på den, excellent, hvor at Haiti igen er helt nede på poor. Og den sidste er UED, uneven economic development, altså er pengene lige fordelt mellem befolkningen, sådan noget med om der er mange slumkvarterer, og hvad har de laveste 10%, hvad har de højeste 10%, og her klarer Japan sig rigtig fint igen med en lille fordelt penge, hvor at Haiti klarer sig rigtig dårligt, så de er overhovedet ikke lige så stabilt samfund som Japan. Og derudover kan vi se på den her skala, hvor godt de klarer sig ud af de 178 lande, som Fragile States har. Og der ligger Japan på en fin 35. plads, hvor at Haiti ligger på 105,1. Altså, eller hvad hedder det, Haiti ligger på en 10. plads, og Japan ligger på en 157. plads, altså endnu højere. Hvor at Japan er stabil, og Haiti har high alert. De er altså slet ikke gearet til sådan nogle naturkatastrofer her. Og så er der også nogle andre årsager, og det sidste, jeg vil komme ind på, det er, at Japan bliver ramt af jordskælv hver 5. sekund, og det er cirka 2.000 af dem om året, som er mærkbare for mennesker. Det er helt vildt. Og derfor har Japan nogle af verdens skrappeste krav til jordskælvsikring af bygninger. Og der er kun én større bygning i Tokyo, der er kollapset under det her jordskælv ved Sendai, hvilket er rigtig flot. Og i forhold til Danmark, hvor vores bygninger er lavet til at skulle holde 100 år, der i Japan, der sigter man cirka efter 30 år, og så konstruerer man nogle nye, når man har fået endnu mere viden, og man kan lave endnu mere stabile bygninger, som kan holde til de her jordskælv. Så det er grunden til, at der er så stor forskel på skadesomfanget ved de to forskellige byer. Og det tror jeg var det. Har I noget at tilføje her til sidst? Next. Nej. Hej hej. Så siger vi hej hej.